Ja, det blev til nogle ture igennem tiden. Ja. Vi står på en af færgerne her. Det gør vi. Fra Stigsnæs, Slagelse Kommune. Når du kommer bord her og skal ud til en af dine øer, Agersø eller Omø, hvad er det så for tanker, der går igennem hovedet med dig med hensyn til færgen? For mig er det jo altid en glæde at skal ned og have den sejltur over. At være en kommune, der har færger, det er jo noget specielt. Og dyrt? Ja, det har jo en omkostning, sådan er det jo, men det har alting jo. I har jo 2 færger. I har Agersø, og I har Omø. Ja. Er det begge 2 færger, som er lige gamle og lige betjente? Er det identiske, eller hvad er forskellen på dem egentlig? Altså, de har jo en forskellig alder, som jeg jo lige husker det. Og Omøfærgen har vi jo fået en vurdering på, i hvert fald sagtens kan sejle en årrække nu, men der er jo også andre perspektiver, der spiller ind i det. Hvordan er deres tekniske tilstand af de 2 færger? Deres tekniske tilstand er jo sådan set rimelig gode, men tingene udvikler sig også løbende, så når noget får en alder, så sker der jo ny teknologi, det kender vi jo på det hele. Så de kan sagtens blive ved at sejle, hvis det var? Ja, men vi kender jo også godt, at omkostningerne hen ad vejen stiger. Så andre snakker om stigende brændstofpriser, specielt det sidste års tid, etc. Ikke? Stigende reparationsudgifter. Det har vi jo også været inde over, at selvfølgelig corona var jo med til, krigen i Ukraine har været med til, at det har givet nogle voldsomme stigninger på nogle af omkostningerne. Så hvis man spørger til, hvor økonomisk den er, så kan man også sige, at der er mange stigende udgifter til den her konstant stigende. Det er der, men det er jo også en livsnerv. Altså de borgere, vi har boende på øerne, der skal jo færge til. Hvor stort er behovet så for at udskifte de her 2 færger, eller taler vi kun om at udskifte den ene? I første omgang taler vi om at udskifte den ene. Det er den til Omø, der er taget en politisk beslutning om, at vi undersøger de muligheder, der er i det fælleskommunale ved at gå sammen flere kommuner om en standardfærge. Hvor stort er behovet for at skifte den? Jamen behovet er jo, at det er rettidig omhu at få kigget ind i den retning, også fordi den grønne omstilling siger, at vi skal den vej. Men du siger også, teknisk kunne den jo egentlig godt fortsætte. Så hvad er det, I bygger sådan behovet på, at den skal skiftes nu? Jamen altså, jeg er jo ikke tekniker. Jeg læner mig op af det, vi bliver præsenteret for. Og her har vi en mulighed for at fremtidssikre nogle ting og være rettidig omhu. Og det er jo det, vi har taget en beslutning om, at vi vil undersøge muligheden for, om vi kan komme med på den her del, og der er også givet et statsligt tilskud, som gør, at det måske er nu, at tiden er. Og derfor er vi med i den undersøgelse, som 5 kommuner i øjeblikket er ved at undersøge med en standardfærge. Men hvor stor er klimabelastningen fra færgen? Jamen klimabelastningen på vores 2 færger er jo en hel del af vores CO2-udledning i kommunen, og derfor har det jo, i og med at de er drevet på diesel, har det selvfølgelig også et vigtigt element ind i den bæredygtighedsstrategi, som er lagt for Slagelse Kommune. Har du tal på, hvor stor? Jeg kan ikke huske det fuldstændig i hovedet, men jeg kan huske, at det er noget, der fylder temmelig meget i vores samlede, så det passer godt ind i den bæredygtighedsstrategi. Altså bare for de 2 færger? Ja. Der fylder det meget? Hvad er det så konkret, I har besluttet i kommunen? Jamen, vi har besluttet at være med i den undersøgelse, som startede med, at 7 kommuner skulle undersøge. I dag der er der 5 kommuner, der undersøger, om man kan lave en standardfærge, og i fællesskab få bygget dem og komme ind i det koncept. Og er det en grøn færge, I så ser for jer? Ja, jeg ved ikke, hvad farve den bliver, men hvis vi kigger på, hvad den påvirker af udledning og andre ting, så er det, vi kigger ind i en grøn færge. En batteridrevet formentlig. Og i første omgang på el. Vil det have nogen betydning for de turister, der kommer på øerne, tror du, at de kan se, jamen her er en ny, grøn, moderne færge? Jamen, jeg tror, at de turister, der kommer, de vil gerne transporteres over bedst muligt. Og hvis de så også kan blive det på en grøn færge, så har det sikkert også en værdi. Men jeg tror, at det turister først og fremmest er optaget af, det er at komme frem og tilbage. Sikkert. Og det er de fastboende vel også? Det er der slet ingen tvivl om. Det sagde jeg tidligere, det er livsnerven for de fastboende. Altså færgerne er jo deres landevej.
I er også gået sammen med andre kommuner jo om det her. Hvad ligger der i det? Jamen, jeg tror sådan set, der er noget i det der standardfærgekoncept, som man jo prøver, at man kan få noget mere volumen, noget mere standardiseret. Og så skal vi jo huske, at det stadigvæk er forskellige farvande, vi opererer i, uanset om man skal til den ene ø eller den anden ø rundt omkring. Men der er noget standardisering, der skulle gerne gøre, at reservedele og andre ting bliver nemmere at håndtere i fremtiden. Men det, der er det drivende i det her, det er jo den driftssikkerhed. Altså når man er øbo, og være sikker på, at der er noget, der sejler frem og tilbage. Og der kommer forhåbentlig en større driftssikkerhed på den set over en lang årrække. I har fået støttemidler også til det her. Du nævnte det selv lidt for tidligere. Hvor meget har I egentlig fået? Det er lige omkring 28 millioner af det, der er i første omgang. Og hvor stor en hjælp har det været for jer i jeres beslutning? Jamen, det er jo cirka 25% af den omkostning, der er til færgen her. Altså, vi skal bygge for cirka godt 100 millioner. Og det er jo klart, det har da en betydning, men vi må også bare huske, at det er helt afgørende, at vi har en færge, der kan sejle frem og tilbage. Og så er valget jo, om man skal gå med og gøre noget grønt rettidigt, eller man skal vente, til man har nogle store reparationer, og så pludselig står med et problem. Der har vi valgt, at den statsstøtte har været med til, at vi har besluttet, at vi på den ene færge vælger at gå over på at kigge elvejen. Hvilken forskel tror du så, det vil komme til at gøre for øboerne? Jamen, jeg tror jo, at man vil være glad for, at man kan sige, at man kommer frem og tilbage og med og belaste klimaet mindre. Så håber vi og tror på, at de kan sejle lige så godt, som de nuværende gør, og være med og opretholde den sikkerhed i, at man kan komme frem og tilbage. Betyder det bedre eller flere afgange, hurtigere færger eller transporttid? Der ligger ikke meget bekendt noget i, at der bliver ændret på de ting. Det er jo hele tiden en afvejning af, hvad er der brug for, og hvad er der ikke brug for. Det har en omkostning, hver gang man sejler afsted på en tur. Men sikkerheden for, at færgen sejler, det er den, der bliver prioriteret højt her? Den prioriteret højt, plus den sikkerhed for at forhåbentlig ved en standardfærge have nemmere adgang til og hurtigere reparationer, når der sker noget. Og det er også vigtigt for jer her? Det er altid vigtigt, at den her landevej fungerer, selvom den er blå. I har jo så truffet den her beslutning. I går den her vej. Ikke alle kommuner har truffet den beslutning endnu, men sidder stadigvæk og overvejer det. Hvad er dit bedste råd til dem? Jamen, jeg håber jo, at de sidste kommuner også kommer med. Altså, vi har jo stadigvæk og får jo et oplæg tilbage senere på, om vi tager det helt endeligt. Vi har en nødventil at hoppe ud. Det koster nogle penge, hvis vi hopper ud. Men min ambition, og jeg håber jo på, at alle 7 kommuner kommer med den her vej, for det vil jo være med til at sænke de fælles omkostninger.